Hej alle sammen, og velkommen til endnu en vlog her på kanalen. I dag er det simpelthen en vlog fra vores bogreception, som I nok ved skulle være her den 5. oktober. Ja, og det er lige præcis i dag. Lige nu der tænker jeg sikkert, at det er en bogreception, de sidder og drikker kaffe for sig selv. Ja, det er fordi det her det ikke er bogreception, det her det er pre-bogreception. Vi sidder lige heroppe, det er rigtigt, det er pre. Vi sidder heroppe og drikker lidt kaffe, venter på Emma. På forlaget. Og så skal vi faktisk til at pynte op, og sådan der er goodie bags, og sådan bare gøre klar, så folk kommer her klokken 5. Yep. Så lige nu sidder vi altså på forlaget, og det hele skal jo foregå op på Ilums rooftop, på en restaurant, der hedder Busso Pomodoro, eller et eller andet. Vi har lidt problemer med at udtale med en italiensk restaurant, det har vi altså fået lov til at låne sådan lokalet, eller restaurant, kan man sige, der. Og ja, vi glæder os egentlig bare super meget, og lige nu sidder vi bare og venter på Emma, og så skal vi lige finde ud af, hvad der egentlig skal ske nu. Vi er ret god tid, klokken er nemlig kun 1:30, og håber, at vi starter klokken 5. Ja. Perfekt. Vi ses senere, når der sker noget. Be the shit, no fun. So when I get home, I'ma give you some. Make you feel like when I hit that drum, yeah, the dick ain't free. I'm getting no fucks. Yeah, it's complicated. Got you frustrated. Hej, så. Nej, jeg har aldrig været. Vi sidder lige og snakker om, hvor vi skal holde på reception. Hey, og Emma, hun er kommet, det har vi ikke lige fået sagt. Og Julie, hun sidder lige og klipper nogle bogstaver ud, som vi skal bruge til sådan en fotoboo. Ting noget. Yep. Og her der, hvad hedder det, alle goodiebags, som vi har skrevet navneskilte på og lagt bøger ned i, og vi har siddet og signeret dem og sådan noget. Og så kom vi også på den idé, at vi har nemlig nogle ekstra nogen. Og som I nok ved, så har vi jo lige lavet sådan der video med giveaway med, hvad hedder det, bøgerne. Yes, og hvad hedder det, der er faktisk nogle ekstra goodiebags her, så vi tænker også, at de ligesom kan komme med i den præmie. Så ikke nok med, at I kan vinde en bog, så kan jeg så også godt vinde nogle af de her ting, der er i de her goodiebags. For der er nemlig nogen til overs. Så ja, det håber vi. En goodiebag, som indeholder alt det, som YouTuberne også har fået. Ja. Så det er sejere. Så det er næsten lige før, at man har været med til bogmarkedsen. Mm-hmm. Det er rigtigt. Så det håber vi selvfølgelig, at vi bliver glade for. Det er en lille ekstra ting. Vi har nok også skrevet det sådan op på videoen, men vi fik det altså ikke sagt i videoen. Så hvad hedder det? Det var en idé, så hvis I ikke har set videoen ordentligt efter, og I kan læse, så ved I det nu. Yep. Så har vi lige ved at handle en tur. Vi har været inde i 10'er. Som åbenbart hedder Flying 10. Ja. Og vi har været inde og købe ind til det der, som jeg ved ikke... Har du taget den her på? Ja, den sad over på jakken før. Jeg har sat de der hjerteklistermærker over det hele. Ja, jeg går rundt i byen med den. Ja, jeg havde ikke engang selv lagt mærke til det. Vi skal i hvert fald over til restauranten lige om snart, så glæder vi os til... Okay, I seem inviting, trust me, she's a titan. This week she like them, next week they fighting. Need protection, all your dresses bulletproof. Tillykke! Tillykke! Where you taking this trip to? Wait, don't take to. I can't keep on losing you. Complications gone too soon. Wait, we was just hanging. I can't seem to hold on to. Dang, the people that know me best, the key that I won't forget. Too soon, I can't keep on losing you.